Ja, tak fordi I kom alle sammen. Vi er rigtig glade for at se jer. Og som Lindberg siger, lidt kort varsel. Men jeg vil lige rigse situationen op og sige, hvordan er, hvad der lige er sket den sidste periode af FC Midtjylland. Efter Europacup-kampen, da vi spillede mod Rangers, så tog Kenneth fat i Svend og mig og sagde, at han var lidt i tvivl om det at være superliga -træner. Om det helt var hans, det han synes var det fedeste. Han synes, der var nogle udfordringer i det. Vi aftalte i Skotland, at nu skulle vi lige møde Hobro, spille den kamp, og så i den uge, vi går ind i her, der skulle vi tage en snak om, hvordan situationen var. Da vi har spillet kampen i går, så tager Kenneth fat i Svend og mig igen og siger, på hør, jeg har snakket med min kone, jeg har kigget mig selv i spejlet, og situationen er den, at det er ikke noget for mig at være superliga så jeg vil egentlig gerne sige op i FC Midtjylland. Det kom som en overraskelse for os. Vi har selvfølgelig løbende været i dialog med Kenneth om det, men det kom som en overraskelse, at det var kommet dertil. Og Svend og mig accepterede selvfølgelig, at det er sådan, det skulle være. Og, kæmpe ros til Kenneth, der har været Superliga-træner. Han trådte til sidste år, da vi solgte Jes med kort varsel, som den klubmand han er. Han har i over 15 år nu, været på Akademiet, været den mest succesrige træner på Akademiet, øh, mest succesrige træner i dansk ungdomsfodbold nogensinde. Han har været oppe på Superligaen, hvor han igen har vist sit værd. Æh, vi har over to point i snit i de 30 kampe, hvor Kenneth har stået i spidsen, øh, og vi har samtidig vundet klubbens første pokalterium. Så du kan i hvert fald gå herfra som Superliga-træner med, med kæmpe, kæmpe succes og en kæmpe øh, hak i, i, i den succes, du har været en del af. Og så har vi lige fra dag før Kenneth Blandsat som superliga sagt, at den dag, at du ikke skulle være Superliga-træner, så ville der altid være en plads i FC Midtjylland. Og derfor er vi rigtig glade for, at du fortsætter ned på akademiet i en ledende rolle, og tager dig det, bliver head of coaching dernede, og sørger for, at akademiet, som også har en vigtig, vigtig plads i FC Midtjylland, og som er det en af fundamenterne for succes, at du kommer tilbage der. Det var et stort tab af da du forlod det, og derfor er det en endnu større gave, at du nu har fået Superliga-erfaring, prøvet at være Superliga-træner. Og personligt, både for Svend og mig, så er det kæmpe respekt for, at du tager så mod en beslutning, Kenneth, og, og siger op, og alle, der er i fodbold, drømmer om at blive Superliga-træner. Det har du også gjort på et tidspunkt, man har fundet ud af, det er ikke lige det, du vil pt, og det er ikke det, der de stemmer i overens med de værdier, du har. Så kæmpe, kæmpe respekt for dine menneskelige egenskaber. Jeg har aldrig været tvivl om, du var et stort menneske, men det beviser du også her med, med den modige beslutning, som du, du, har taget. Så det satte os jo i den situation, at vi skal finde en løsning og sige, hvem er så lige, der skal stå i spidsen for FC Midtjylland? Og der var vi slet ikke i tvivl, da vi fik beskeden i går aftes øh, efter kampen. Øh, tog fat i Priske, som står over på den anden side, og og sagde til Priske, om, om han ikke vil stå i spidsen for FC Midtjylland i, i, den næste periode. Og har aftalt med Priske, at han står i spidsen for FC Midtjylland fra nu af ind til, til jul. Og samtidig med, at han står i spidsen øh, for det, så leder vi stadig efter, eller så leder vi efter en ekstern kandidat, for vi vil have den bedste til FC Midtjylland. Men det kan lige så godt blive Priske. Vi tror på, at han har kvaliteterne. Men nu skal Priske vise, at, at, det er ham, der står i front. Ham, der kan få det til at fungere. og jeg håber, at når vi mødes til jul øh, og holder pressemøde, at det er Priske, som vi gør til permanent træner. Han har været i klubben i mange år efterhånden. Uh, han kender klubben, han kender, hvordan tingene fungerer, og det er det, vi allerhelst vil efter Midtjylland, det det rekrutterer indenfor. Men vi vil også bruge tiden til at se, at vi vil have den bedste kandidat, uh, og det håber vi, at Priske både er nu, men også udvikler sig til, at vi kan gøre det med tryghed.